Jeg hedder Christina, og jeg kommer fra Vilde Violer. Vi dyrker økologiske blomster, og det betyder, at vi bruger hverken sprøjtemidler eller kunstgødning til vores blomster. Og det kan godt lyde sådan lidt mærkeligt, det der med, hvorfor skal vi have økologiske blomster, for vi skal jo måske ikke spise dem. Men det betyder altså faktisk noget, at vi ikke putter unødige ting ud i vores natur. Og så har vi jo altid lækre blomster, som følger årstiderne. I dag skal vi lave en sommerbuket, og jeg har snydt, ligesom man gør i tv-køkkenet, og gjort nogle af blomsterne klar. Og den måde, at man gør blomster klar på, det er simpelthen ved, at man renser dem. Og ved at rense dem betyder faktisk, at man tager alle blade eller alt materiale, kan man sige, under det, der hedder bindingspunktet. Og bindingspunktet, det er der, hvor man kommer til at holde sin buket. Så det har jeg renset op, og hvis man lige vil se, hvordan det foregår, så har vi nogle smukke peoner her. Og jeg skal måske lige sige, at det vi har på bordet i dag, det er en blanding af vores egne blomster, og så er der lidt vilde blomster, og så har jeg fået de her smukke peoner af en nabo. Så nu har vi egentlig gjort det klar, som vi gerne vil have i buketten. Og grunden til, at vi også renser vores blomster, det er selvfølgelig, at vi godt kunne tænke os, at når de kommer op og stå i vasen, så er der ikke unødigt bladmateriale nede i vandet, fordi det kan nemt gøre, at vandet det rådner. Så starter vi med en spiral her, og så vælger vi to grene, kunne det være. Og dem sætter vi i et kryds. Og det kan være, at min fotograf kan komme lidt tættere på, så kan man lige se, det ser sådan her ud. Og så kan man ellers gå i gang, så vælger vi en tredje blomst. Og hvis man nu er nødt til at klippe sådan nogle små smukker af her, så kan man jo lige putte dem i vand, så kan de bruges til en knappenålsbuket eller noget andet, så vi ikke har noget spild. Så vi har vores kryds her, og så laver vi ligesom en treform, kan man sige. Og så begynder vi ellers at putte blomster på, sætter dem ind fra den samme side hele tiden. Og når vi så har omkring 4 blomster, så kan vi lægge dem ned i hånden, så ligger de lige så stille her. Og så kan vi begynde at arbejde os ellers ind i buketten. Så har vi nogle skønne rødligger herude fra marken. Og så fylder vi ellers bare på med, hvad vi synes er smukt og lækkert. Man kan godt dreje sin buket. Man skal prøve at holde så løst, som man nu kan. Så buketten ikke bliver alt for klemt. Hvis jeg synes, at jeg ikke har fået mig renset helt nok, så kan jeg gøre det undervejs også. Vi bliver nogle gange spurgt om det der med farver, om der er nogle regler. Og regler er der mange af, men man skal helst bryde dem. Så jeg tænker, at man bare vælger det, man synes er smukt. Men det er selvfølgelig nemmere at få en buket til at se harmonisk ud, hvis det er, at man vælger blomster i samme skala, kan man sige. Så kan jeg sætte en. Ja. Hos os, der kan vi godt lide, at buketterne får sådan et lidt naturligt look. Det behøver ikke være alt for stramt og rokoko-agtigt. Og en meget smuk fugle her. Den vil jeg gerne have til at gå lidt længere op. Og så kan I se, hvordan at spiralen ligger lige så fint. Alle stilkene, de begynder at forme en form her. Og man vil gerne have, at man kan sige, at vi både bruger forskellige former i vores buketter. Så her er der både noget, der er spidst, og noget, der er rundt, og noget, der er stort, og noget, der er småt, kan man sige. Sådan. Så er vi ved at være der. Man snakker om, at buketter både skal have dronninger og soldater. Hvor man kan sige, at her er det klart peonen, som er dronningen. Og så er der nogle af de andre, som ligesom hjælper dronningen med at se rigtig smuk ud. I gamle dage var det sådan, at når man arbejdede med buketter, så arbejdede man så ville man gerne have, at buketten gik helt ned i 90 grader. Og det er jeg altså ikke så stringent med. Nu ved jeg jo også, at peonerne kommer til at springe ud.
Så de kommer til at fylde lidt mere, det skal man jo også lige tage højde for. Sådan. Og det er ikke partout, at jeg skal bruge alt, hvad jeg har liggende på bordet. Det er lige, hvad jeg synes. Dejligt. I dag. Vi kunne rigtig godt tænke os, at folk havde lyst til at lære at binde deres egne buketter. Og bruge, hvad man har i haven, og hvad der står i grøftekanterne og rundt omkring. Fordi der findes faktisk rigtig mange ting, hvis man lige kigger sig lidt omkring. Sådan. Så har vi sådan en smuk sak. Ej, den er lækker. Vi tænker nogle gange på, især for de lidt tungere blomster, at hovederne skal kigge opad. Det gør en ret stor forskel, om man vender den her vej, så kommer den til at ligge den her vej, eller man vender hovedet opad, så bliver den ikke så tung i udtrykket. Og det kan man jo sådan være lidt bevidst om, hvad man gerne vil have den til. Så er vi ved at være der. Snupper vi lige den her heroverfra. Bum. Og nogle smukke kløver ude fra marken. Den får også lige lov at stikke op. Og så skal vi bare lige have den lukket af. Sådan. Og den er der. Godt at kunne stjæle fra de andre steder her. Sådan. Og så er vi faktisk ved at være der. Jeg har det sådan, at det må gerne, som sagt, se lidt vildt ud. Den er knækket, den der. Det er så vildt, behøver det ikke at være. Så sådan. Og måske skal vi lige have den enkelt pin hernede fra. Den barberer jeg også lige af. Kom. Så er alt i spiral. Og hvis man så gerne vil lave en afslutning, så kan man jo lægge grene på, sådan så at man får lidt bevægelse i sin buket. Jeg ved ikke, om den store her passer, men det er i hvert fald en måde at afslutte sin buket på. Sådan. Så har vi simpelthen bundet. Den der skal vi lige have lidt længere ned. En lækker sommerbuket. Og krydderurter, dem glemte jeg. Krydderurterne skal vi selvfølgelig have med, for en buket skal selvfølgelig også dufte lækkert. Sådan, så kan man lige kigge oppefra, løsne hånden lidt, sige, er det, som jeg gerne vil have, det skal være. Mangler der noget nogle steder? Er den nogenlunde rund oppefra? Har den nogenlunde en fin form? Det synes vi, den har. Så finder vi lidt fast. Kom. Og saks. Og så vikler vi snoren rundt lige op over det bindingspunkt, vi har, sådan så at snoren faktisk erstatter vores hånd. Så nogle gange rundt, der kan den godt tåle at komme ned og ligge. Binder vi en knude hernede. Bum. Og så kan vi klippe grenene af i den længde, vi nu ønsker dem, alt efter hvor stor vores vase nu er. Og så har vi en sommerbuket.